Bilag 2, det er så side 23, og det er en af tre sider fra Retten i Herning. Den 4. juni 2021 kl. 13 blev fogedretten sat i fogedretten. Mødelokale 2 af dommerfuldmægtig Lisbeth Louise Christensen. Der blev foretaget FS1-2050-2021 NAAS Bolig og Erhvervsudlejning AS, Favorivej 4, 6900 Skjern, mod Rico Bjerre Nielsen, Storegade 19, 6880 Tarm. Rekvireret NAAS Bolig og Erhvervsudlejning AS mødte ved advokat Jesper Espersen Fredslund Schmidt, skyldner Rico Bjerre Nielsen mødte personligt. Udlejer Allan Bertelsen var mødt. Der blev fremlagt anmodning med bilag, processkrift med bilag, Rico Bjerre Nielsen bilag. Advokat Jesper Schmidt ønskede præciseret, at den udkørende fogedforretning fredag den 28. maj 2021 tidligere med henblik på at tilslutte el og ikke alene vand og varme, men at el ikke kunne tilsluttes, i det en elinstallatør ikke kunne tilkaldes med kort varsel. Fogeden bekræftede dette. Advokat Jesper Espersen Schmidt påstod udsættelsesforretningen fremmede, i det ophævelsen var berettiget. Rico Bjerre Nielsen tilkendegav, at han gerne ville fraflytte lejemålet, men påstod, at ophævelsen ikke var berettiget. Rico Bjerre Nielsen gjorde gældende, at den retvirerede fremlagte lejekontrakt er forfalsket. Han har forklaret, at der er lavet 5 lejekontrakter, og at den nyeste ligger hos Kirsten. Advokat Jesper Espersen Schmidt har gjort gældende, at den fremlagte lejekontrakt er den gældende. Hertil har han fremhævet, at Rico tidligere har fortalt, at der skulle være en anden lejekontrakt, men aldrig har udleveret den. Advokat Jesper Espersen Schmidt gjorde til støtte for sin påstand gældende, at en af ejendommens erhvervsudlejere den 8. maj 2021 kontaktede udlejer og oplyste, at Rico havde sagt, at han ville afbryde for ejendommens strøm. Advokat Jesper Espersen Schmidt kontaktede herefter ved mail af 8. maj 2021 Rico. Den 12. maj 2021 afbrød Rico for strømmen, hvorefter udlejer sammen med Skjern elinstallatør forretning tog over til adressen. Rico nægtede dem adgang til lejemålet, hvorefter det var nødvendigt at sætte nødinstallation op, så de andre lejemål kunne få strøm. Advokat Jesper Espersen Schmidt ankom senere, men også på dette tidspunkt nægtede Rico at tænde for strømmen og ville ikke give dem adgang til at tænde for strømmen. Omkring kl. 15.30 var nødinstallationen sat op, og de forlader stedet. Samme dag slukker Rico for vand og varme, hvorefter advokat Espersen Schmidt får oplysning om, at der ikke er strøm kl. 20.19. Den 16. maj 2021 bliver der fremsendt påkravelseskrivelse til Rico med meddelelse om, at lejemålet vil blive ophævet, hvis Rico ikke tilslutter vand, varme og el igen. Herefter bliver lejemålet ophævet den 25. maj 2021, idet Rico fortsat ikke havde tilsluttet vand, varme og el. Det var en bevidst handling fra Rico at slukke for el, vand og varme, hvilket betyder, at lejemålets optikere og frisører ikke havde adgang til el, vand og varme og dermed ikke kunne drive deres forretning. Rico misfølelse var dermed væsentlig, hvorefter ophævelsen var berettiget ifølge lejelovens paragraf 93 stykke 1 litra C. Ifølge paragraf 54, advokat Jesper Schmidt anerkender, at der var opkrævet et for stort beløb i el. Det berettede imidlertid ikke til Rigos selvtægt. Det er midt på anden side. Rigo har forklaret blandt andet, at han gerne ville aflevere nøglerne til udlejere, og han hele tiden har forsøgt at finde en løsning. Han
fraflyttede allerede lejemålet i uge 7, og på sin vis allerede i oktober sammen med Kirsten. Han er uenig i udlejers opgørelse af regnskabet for el, vand og varme. Han har betalt for meget, i det bygningens tre lejemål alle har brugt vand, varme og el fra hans lejemålsmåler. Det var derfor, han slog strømmen fra. Han slog strømmen fra helt bevidst. Han slog vand og varme fra den 12. maj 2021, samtidig med, at udlejer fik oprettet en nødinstallation. Han har modtaget brev omkring forbrugsregnskabet på mail, men ikke med post. Da hans postkasse er forsvundet, han havde anmodet advokaten om at få regnskabet per post og mente ikke, at indsigelsesfristen til regnskabet kan regnes fra tidspunktet, hvor han fik mailen fra advokaten. Han har fået analyseret noterne fra den optagelse, han tog, da advokaten og udlejeren var på lejemål den 12. maj 2021 for at tænde for strømmen. Analysen viser, at der blev anvendt unødig voldsom magt. Episoden har påvirket, har psykisk, og han er ikke i stand til at gå til eksamen på grund af det. Han har været sygemeldt i 1,5 år og mister derved 1,5 års lærerløn. Han mener, udlejer skal erstatte ham dette og betale hele huslejen tilbage til ham. Hans mor har kontaktet Justitsministeriet, i det hendes retsforståelse er blevet alvorligt påvirket af denne behandling, han har fået. Han mener, at han er blevet chikaneret af udlejer og advokaten igen mange måneder. Han mener, det er forkert kun at rette krav mod ham og ikke Kirsten, hans medejer. Han er presset økonomisk, og udlejer har snydt ham for en masse penge. Han har kontaktet politiet, som han har sagt. Han har kontaktet politiet, som har sagt, at han ikke måtte tænde for strømmen, vand og varme igen. Han er utilfreds med alle de løgne, som advokaten har fortalt om ham. Plomberingen på sikringsskabet blev afbrudt af Ølgod Elservice den 12. maj 2021, da han bedte dem om at komme og se på de opsatte installationer. Hovedretten tilkendegav, at ophævelsen var berettiget, i det Rico havde modsat sig at lade udlejer få adgang til den udlejede desuet. Forholdene krævede, at udlejer fik adgang til lejemålet med henblik på at tilslutte el, vand og varme til bygningen ifølge lejeloven 93 stykke 1 litra C ifølge paragraf 54. Rico blev vejledt om reglerne om kære til landsret og oplyste, at han ikke ønskede at kære fogedrettens beslut. Rico afleverede nøglerne til lejemålet til udlejer. Rico oplyste, at han ikke havde flere ting i lejemålet, og at han ikke ville gøre krav på eventuelle ting på adressen. Han oplyste, at Kirsten formentlig havde efterladt et par ting, men at han ikke havde. Rico bemærkede, at der ikke var enighed mellem ham og udlejer om afregning af depositum. Rico bemærkede, at det var forkert, at advokaten havde sendt påkrævelsesskrivelsen med private oplysninger til hans ekskærestes arbejdsmail. Der blev mellem parterne aftalt, at flyttesynet skulle aftales med Kirsten, hvorefter Rico ville blive indkaldt. Rico oplyste, at al post kan sendes til ham på Poppelvej 19, 68, 80 Tarm, K. Eva og Jørgen Nielsen. Advokat Jesper Espersen Schmidt blev tillagt mødesalær på 800 kroner samt omkostningerne til retsafgift på 700 kroner, i alt 1500 kroner. Sagen afsluttet, fogedretten hævet, Lisbeth Louise Christensen, dommerfuldmægtig. Slut på bilag 2.